Og det er Mjøls Lystfiskeri, og det er tirsdag aften, sidst på eftermiddagen. Og det tog lige et par kast til nogle springende fisk, før den var der. Men så var den der til gengæld også. Og igen på den meget lyse gennemløber. Og igen en flot fisk. Lige klar til stegepanden eller rygeovnen. Og se lige her igen, sikkert vejr der herude. Og der var lige en ringende fisk der igen. Erik Ekvad Petersen. Jeg er derude. Mjøls Lystfiskeri. Søg 1. Tirsdag aften. Knæk og bræk til alle. Så er vi lige lidt omkring grejet. Og det er en 020 line på et fastbolighjul. Gennemløberen med en perle igen. Og så har jeg min uundværlige multitool. Og så en 7-fods spændestang, som kan tage fra 4 til 8 gram. Og det er grej 1. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude. Ja, det er Mjøls Lystfiskeri. Det er stadigvæk tirsdag aften. Og det er så nummer 3. Og det tog vel lige knap en time og 20 minutter. Og se lige sikkert nogle flotte farver. En rigtig regnbue fra Mjøls. Prøv at se finnerne. Den kan ikke blive pænere. Den kan ikke blive pænere. Erik Ekvad Petersen. Tirsdag aften, Mjøls Lystfiskeri, Søg 1 med Full House. Knæk og bræk til alle.